Så går vi en lille tur rundt i lejligheden igen. Det her, det er køkkenet, som man kan se. Og det er selvfølgelig ikke ryddet helt op. Det er ikke det, der er formålet endnu. Det kommer lidt senere. Så kan man gå rundt, der er dejs. Eller brændeovn, som sådan vist nok hedder. Det er så indgangspartiet, hvor man kommer ind, og man kan se, der er sådan lidt højt til loftet. Stuen. Det gamle fjernsyn endnu. Og så er der ude på altanen. Den er også meget okay. Der mangler selvfølgelig lidt gode møbler, men det kommer vel en dag. Kommer lidt længere i planlægningen. Det er sådan udsigten ned ad gaden, ned til byen. Så har jeg holdt kameraet lidt højere, så man også kunne se bjergene i baggrunden. Det er sådan set. Nå, man kan ikke se bjergene på med skyer, kan jeg se. Men det gør jo ikke noget. Og så ned på gaden.